Hej, mit navn er Frank Vam, og jeg skal på en lidt anderledes stand-up-tur i foråret 2019. Det glæder mig rigtig meget til, fordi at det er et helt specielt show, som han skal ud med ham her. Du kender ham fra Klovn, du kender ham fra Mandrillaftalen, og du kender ham fra filmene Klovn Monster Hit. Ja, okay, det er måske lidt for meget, men det er rigtigt. Mig og Frank, vi skal ud sammen, og det bliver det. Det glæder vi os rigtig, rigtig meget til. Det hedder Det Gode Selskab. Ja, og vi er Det Gode Selskab. Fordi ja, det, vi kan, ja, vi kan godt lide at være sammen med hinanden. Ja, så, ja. Vi hygger os rigtig godt. Yes. Og du har også lavet nogle gode ting. Ja. Jamen, det er det, jeg synes, der er meget fedt ved, at så siger jeg lige noget om det fede, du har lavet. Så skal, hvad? Skal du lige nævne noget blå mænd? Ja, noget om dig, ikke? Og, yes. Og Tomgang. Alle for 1, 2 og 3 og Tomgang. Yes, og fedt. Så, tak for aften. Ja. Og vi kan ikke lige sige det selv, men nej, vi er jo ret beskidende. Ja, men vi glæder os sindssygt meget til at se jer i 2019. Hej.